Grevinden er en sporty og stilfuld dame-elcykel, der kombinerer komfort og ydeevne i et elegant design. Den komfortable sadel og det ergonomiske styr giver dig en behagelig kørestilling, uanset om du cykler i byen eller på længere ture. Kombinationen af fodbremse og hydraulisk skivebremse foran giver dig stærk og præcis opbremsning. Den kraftfulde 250 watts e-going frontmotor med 45 Nm drejningsmoment giver dig ekstra hjælp, når du har brug for det. Det brugervenlige display giver dig fuldt overblik over hjælpeniveauer og batteri, og med Walk Assist bliver det nemmere at trække cyklen op ad bakker eller ramper. De 7 indvendige Shimano giver sikre glidende skift med minimal vedligeholdelse. De integrerede for- og baglygter sørger for, at du altid er synlig i trafikken. Bagagebæreren med ABS-system giver dig fleksibilitet til at klikke tasker og kurve på efter behov. Grevinden er udstyret med en forsikringsgodkendt lås, så du trygt kan parkere cyklen.